Jeg hedder Emil, og jeg er 24 år og har været elektriker før, og jeg læser stakselomsingeniør. Det der ture at gå ud på mega dybt vand, altså det man føler er dybt vand i hvert fald, og så kunne godt ud på den anden side og så finde ud af, hvor glad jeg egentlig er for der, hvor jeg er nu. Det der med at både det på adgangskursus, men også det, jeg lærer nu her på ingeniøruddannelsen, det er nok en af de bedste beslutninger, jeg har taget, tror jeg, at tage adgangskurset. Fordi at det er så stor en omvæltning, og så er jeg kommet godt ud på den anden side af det. Det er jeg godt nok glad for, at jeg tog springet. Hvor jeg bare tænkte, hvorfor fanden har jeg ikke gjort det her før?